CEPOS, og velkommen til Elisabeth Møller Jensen, direktør for Kvinfo, og til Mie Harder. Desværre var det annonceret med, at debatten skulle være mellem Elisabeth Møller Jensen og Camilla Dorthea Bundgaard, men hun var forhindret i at komme, og så med kort varsel sprang Mie Harder til, hvad vi er meget glade for. Men debatten har jo floreret her de sidste halve år eller lignende aviserne omkring, hvor, hvad skal vi sige, nu skal jeg være forsigtig med mine udtryk, kvindebevægelsen, feminismen, rødstrømpe, kvindekønnet og så videre i dets rolle i den politiske debat, og det er det, der er lagt lidt op til her. Jeg må også lige sige, at da vi først annoncerede det, så var Camilla Dorthea Bundgaard, jeg havde brugt udtrykket borgerlig feminisme, og Mie Harder er ikke tilhænger af det udtryk, så, men det kan vi komme ind i debatten, så det var ligesom det, der var, kan måske give en lidt skæv diskussion, men jeg tror nu nok, at både Elisabeth Møller Jensen og Mie Harder kan give anledning til debat og spørgsmål og kommentarer fra salen, når den tid kommer. Vi starter med et 20 minutters oplæg fra Elisabeth Møller Jensen, og så Mie Harder, og så en replik til begge, og så er der spørgsmål og mulighed for spørgsmål og kommentarer fra salen. Velkommen til. Tak fordi I begge to ville komme. Ordet er dit. Jamen, tusind tak. Jeg tror, jeg foretrækker at stå. Det er sådan lidt vakkelvogn, der sidder der. Og så vil jeg bare måske starte med at sige tak til dig, at du sådan lige springer på i sidste øjeblik. Det synes jeg er tabert. Så det er jeg glad for, så vi kan få noget ud af det. Men jeg har været rigtig glad for invitationen, og det er klart, at jeg føler mig lidt på udebanen her i CEPOS. Det gør det jo kun ekstra sjovt. Og ekstra fornøjeligt for mig at få den oplevelse med. Men jeg har også set der på Facebook, at der er også mange sådan, hvad skal man sige, fjendebilleder af sådan en som mig i det her miljø. Der er nogen, der slet ikke vil være i stue med mig eller i rum med mig. Og sådan. Altså, derfor tænkte jeg, at jeg lige lynhurtigt ville lige fortælle bare lidt om sådan min egen historie, hvem jeg overhovedet er. Så har I lige det med. Jeg er født i 46, sådan i vestjysk arbejderklasse. Bliver student i 67, starter sammen efter sommerferien på Københavns Universitet. Og der bliver jeg så efterhånden med art i nordisk litteratur. Jeg blev tidlig gift med en gymnasiekæreste. Vi var sammen i 10 år og fik 2 børn. Så blev jeg ret hurtigt kommet sammen med en anden mand, som vi fik 2 børn med. Han var også sammen i 10 år. Så knoklede jeg helt vanvittigt i 10 år alene med de her 4 børn og job osv. Og så var jeg så heldig for 14 år, at møde, 14 år siden at møde min nuværende mand. Og der har jeg altså, hvis ellers vi lever så længe, så har jeg altså tænkt mig, at vi skal have sølvbryllup. Det satser vi begge to på. Så i 90, der blev jeg direktør for Kvinfo. Og det er et forskningsbibliotek under Kulturministeriet. Og det er et videnscenter for køn og etnicitet. Før da, der var jeg underviser i litteratur på universitetet. Det var sådan en ultra kort præsentation. Det, som jeg synes er så interessant ved den her diskussion, som der har været legnet op et stykke tid, det er jo, at det ser ud til, at ligestilling endelig bliver et politikområde. Og det er, at jeg er en af dem, der har talt for det i mange år, fordi det er så centralt. Og det er et af de mest undervurderede altså områder i forhold til, hvad for en betydning det egentlig har. Så det passer mig rigtig godt. Jeg er meget stor tilhænger af det. Og det har man jo kunne se, altså man kan senere se det ved, at S og SF kommer med et ligestillingsudspil her som et oplæg til valgkampen. Altså kvotering til bestyrelser, barselsorlov til mænd, en mandekommission og så kriminalisering af sexkøb. Det er de der 4 punkter. Men man har også kunne se det. I Berlingske Tidende, det har jo lignet en kampagne, der har kørt meget længe, med den ene kronik har afløst den anden af det, som jo i indbydelsen kaldes unge rebeller fra borgerlige fløj, som går op imod sådan en mere traditionel ligestillingstænkning. Så, og som sagt, jeg byder velkommen, at det endelig bliver et politikområde. I den anledning, der vil jeg så godt minde om nogle af de helt centrale borgerlige ligestillingspositioner. For eksempel, altså der allerede i 85, det var jo Schlüter-regeringen, der gennemførte, at vi fik det lov om ligestilling, som
i forhold til udpegning af medlemmer til udvalg og kommissioner. Altså dette, at mænd og kvinder skulle være lige repræsenteret i det offentlige liv i udvalg og kommissioner. Det var allerede tilbage i 85, og det blev vedtaget af alle partier, minus Fremskridtspartiet, som i øvrigt stemte imod alt, hvad der var med ligestilling, og det har Dansk Folkeparti jo stort set efterfulgt, den linje der. Den her lov, den blev yderligere strammet under Fogh-regeringen, da Karen Jespersen var ligestillingsminister. Det er sådan, nu hører jeg så, at du ikke er borgerlig feminist, men det er der jo så nogen, der begynder igen, unge kvinder, der proklamerer, og jeg vil da sige, altså bedre sent end aldrig, det er sådan cirka 10 år efter Sverige, men det er udmærket, at det kommer. Og det fik mig til at tænke på en samtale eller en historie, jeg hørte fra Bengt Westerberg, som var svensk, da han var svensk ligestillingsminister og visestatsminister. Han var fra det, der hedder Folkpartiet Liberalerne. Og han fortalte på et møde, sådan et stort møde i Sverige, om den læseoplevelse, der havde gjort ham til feminist. Og det var, da den svenske magtudredning var blevet udgivet, og den kom i 90 allerede, der var der i den et meget stort kapitel, som handlede om mænd og kvinder, altså om køn, set som et magtforhold, en analyse af det. Og han fortalte, at altså, det var ligesom, det var pligt, det var ikke lyst, men han synes jo, at han for sin synders skyld, så måtte han prøve at se, hvad søren det her det kunne handle om. Han tog det med på weekend, da han skulle ned til sit sommerhus i Skærgården og tog sig et glas rødvin, og så satte han sig og tænkte, nu må jeg lige bladre lidt i det her og se, hvad det er. Og så skete det, at manden blev så hugt på det. Han blev så optaget, så han sagde, jeg læste det fra først til sidst, og da solen stod op, nu er det jo den korte nordiske sommer, så jeg ved ikke, hvor mange timer det var, men da solen stod op over Skærgården, der var han blevet feminist. Og det var jo en fantastisk historie, og det var historiker, der hedder Yvonne Hirtmann, der har skrevet sådan et stort analytisk, historisk kapitel, som faktisk viste sig at få meget, meget stor politisk indflydelse i Sverige. I modsætning til Danmark, der er det jo sådan, at man nedsætter en kommission, man skriver en udredning, så diskuterer man, bliver enige eventuelt, og så laver man politik på det grundlag. Det gjorde de også i Sverige. Det fik meget stor betydning. Og han var jo den første der i verden, der indførte barselsorlov til mænd, den her såkaldte pappa-måned. Så han fulgte altså op, også op på det, at han var blevet feminist. Yvonne Hirtmann, ganske kort, altså det kunne man jo holde helt foredrag om, det der fantastiske analyse, hun laver. Men hun siger blandt andet om patriarkatet, og jeg går ikke ud fra, at nogen i Cepos mener, at vi har et patriarkat stadigvæk. Men hun siger om patriarkatet, at det kan defineres af en grundlov, der består af to paragrafer. Den første paragraf, det er, at mænd er mere værd end kvinder. Den anden paragraf er, at det handler om i et patriarkat at holde mænd og kvinder adskilt. Og så kan man måske sidde og tænke, jamen, hvad rager det også i dag? Jamen eksempelvis, mænd er mere værd end kvinder. Jeg mener jo, at hele det her hysteri ved tanken om, at der er blevet kvotering til bestyrelser, kommer argumenterne jo tit, jamen altså, niveauet vil falde. Altså alene det, tanken om, at der kommer kvinder ind, niveauet vil falde. Og det kunne man måske godt forholde sig til, hvis man betragtede det ud fra, når jamen, man sætter konkurrencen ud af kraft på en eller anden måde. Men nej. Fordi hvis I tænker på, vi hører jo aldrig, at niveauet vil falde, når nogen der foreslår, at vi kvoterer mænd ind. I forhold til medicinstudiet, da man lavede kvote 2 osv. Når mænd ikke længere kan konkurrere med kvinder på karakterer, så er det klart, at man laver noget andet. Eller til seminarier. Jeg har ikke hørt det én gang, og derfor synes jeg, det er noget af det mest. Altså det er sådan det, der tilhører hykleriets orden. Det andet med at holde mænd og kvinder adskilt, der kan vi jo så tænke, vi kan tænke på Saudi-Arabien, og vi kan tænke på store dele af Mellemøsten. Så kan vi tydeligt se det for os, logikken. Men tænker vi på vores eget samfund, 50'erne for eksempel, alle kvinderne i hjemmet, som husmøder, alle mænd ude på arbejdspladsen. Da kvinderne kom på arbejdsmarkedet, hvad skete der så? Jamen, så får vi et kønsopdelt arbejdsmarked. Det er jo kun, mine damer og herrer, 15-20% af jobsene, hvor mænd og kvinder skifter pladserne ubesværet. Ellers har vi et totalt kønsopdelt arbejdsmarked. Det er en logik, der stadigvæk kører. Nå, Bengt Westerberg, han har ikke bare fortalt om den her, jeg kunne have drømt det, men han har også skrevet om den her historie. Og det skrev han i en bog, der blev udgivet i 2001, som hedder Liberal Feminisme. Og det var altså en svensk antologi, hvor de ligesom også tog sådan historisk
japansk eller patent på feminismen, fordi de ligesom siger, jamen John Stuart Mill og Mary Wollstonecraft, det er store liberaler, det er jo dem, der er de første feminister, og så videre. Og i fløjartiklen i den her bog, som han så også bidrog til, han hedder Lars Leijonborg, og han var partileder for Folkepartiet. Og han definerer simpelthen feminisme som, at det handler om at se et mønster, og så skal man handle på det. Altså, man er feminist, hvis man ser det kønsdiskriminerende mønster, og er parat til at gøre noget ved det. Det er direkte citat. Liberalisme handler jo om individet, men altså er man feminist, så ser man det kønsundertrykkende mønster, og man beslutter sig for at gøre noget ved det. Den norske minister, der indførte kvoter til bestyrelser, det var Ansgar Gabrielsen. Han var konservativ erhvervsminister. Han så et mønster, og han besluttede at gøre noget ved det. I 90'erne har han fortalt, at der sagde norske erhvervsfolk, jamen bare giv os 10 år, så ordner vi det selv. Men da der var gået 7 ud af 10, der udgjorde kvinderne stadigvæk kun 6% i bestyrelserne. Og hans fokus var sådan set ikke feminisme, det var værdiskabelse. Og han mente, at der var ikke nogen begrundelse, i hvert fald ikke nogen god begrundelse for at holde kvinder uden, altså halvdelen af befolkningen ude fra de fremmeste positioner i erhvervslivet. Og så, i stedet for at tage det op i sit parti, så gik han til medierne. Det var i februar 2002. Og så sagde han, jeg har hørt nok af de fine formuleringer. Dette er absolut sidste advarsel. Jeg er villig til at bruge alle de midler, jeg råder over, for at tvinge fuld ligestilling frem i erhvervslivet. I hans eget parti, der var begejstringen meget lille. Det var lige nul. Og de ydmygede ham ovenikøbet ved at afvise hans forslag. Og Dagens Næringsliv selvfølgelig skrev en harmfuld leder. Det her det handler om tvang. Men den største modstand, den mødte han fra de unge kvinder i det konservative parti. De nægtede at blive kønskvoteret, mente det var nedværdigt at blive ansat, fordi man har et bestemt køn. Støtten derimod, det fandt han meget overraskende for regeringspartiet Kristelig Folkeparti. Og det var hos daværende statsminister Kjell Magne Bondevik. Vi ønskede ikke at konservere familien. Vi havde et stærkt ønske om at bevare familien. Men udviklingen går altså i den retning, at kvinder vil have en erhvervskarriere. Og så må erhvervslivet tilrettelægges, således at der er plads til begge dele. Og her mente vi, sagde han, at kvinder måtte ind og være med til at bestemme, hvordan arbejdspladserne skal indrettes, fortæller den her kristelige statsminister. Han fortæller det til Kvinfos webmagasin, der har citaterne fra. I Danmark, vil jeg sige, der har vi samme situation, som der var i Norge. Der sker simpelthen ikke noget som helst. Ja, altså ligestillingsministeren, først Inger Støjberg og så fulgt op af Lykke Friis, de har oprettet et charter for flere kvinder i ledelse. Det er så heldigt, at det lige er blevet evalueret for den første periode. Det er ikke noget, der er blevet talt meget om, må jeg sige, at den er ligesom ligget lidt gemt et halvt år. Så er den blevet fundet frem, og det interessante er, at den her evaluering er helt uden måltal, selvom måltal, det var en del af det, som der ligesom skulle evalueres på. Og jeg er næppe den eneste, der overbeviste om, at havde der været målbare resultater, så havde verden nok hørt om det. Det gætter jeg sådan set på. Men det bliver spændende at høre mere om det. Jeg havde selv den lidt sjove oplevelse, at jeg ved et privat selskab, der fik jeg Ib Kunø til bord, en af de store IT-investorer. Og han havde fortalt sig, da vi snakkede, han fortalte sig, at han har et meget stort firma i Norge, og så sagde han, gud, men så må du da have oplevet det her med den her nye lov, hvordan er det, og hvordan har du reageret på det? Jamen, det synes han faktisk var fantastisk. Han har ikke tænkt så meget over det i udgangspunktet, men han må da indrømme, at det var da en rigtig god idé, og han synes da, at det skulle Danmark da gøre hurtigst muligt. Og han var da helt overbevist om, at der var mange sådan lidt, hvad skal man sige, altså mænd, der godt kunne være trængt til at blive skiftet ud, og der var kommet en masse gode kvinder ind, og så sagde jeg, vil du sige det offentligt? Jamen, det ville han godt, og så har jeg lavet jeg så et interview med ham til forum. Og da hans råd var, at han mente, at i stedet for at gå mod modstanden, så gå med modstanden, som han ligesom foreslog, forstået på den måde, at i stedet for bare at sige 40% på én gang, så sig for eksempel, om et år, så skal der være kvinder i samtlige bestyrelser i Danmark. Om 2 år, der skal der være 15%, 20%, det kan man diskutere. Om 3 år skal der være 30, og så et eller andet 4-5 år, så skal der være 40. For, siger han så, så vil de jo alle sammen opleve, og jeg tror det er 62% af de største bestyrelser, ikke er en eneste kvinde i.
så vil de jo opleve, jamen altså, verden går jo videre. Altså, det var måske ovenikøbet en god idé. Det var måske ovenikøbet en dygtig kvinde. Og i Norge, der er de også taget internationale kvinder, en masse danske kvinder osv. osv. Ikke? Så altså, og det kunne man, den der erfaring, kunne man jo stille og roligt på en eller anden måde, lade dem selv drage, sådan at det her, det blev en god, han synes dybest set, det var åndssvagt, at halvdelen af befolkningen, fuldstændig som i Norge, at de var udelukket på forhånd. Til sidst, så vil jeg så lige minde om lov om ligestilling, fordi det, der er så interessant ved den, det er jo, at den slår fast ikke bare lige muligheder, og det har jeg lidt opfattet af sådan en mantra blandt de liberale feminister, ikke? Lige muligheder og frie valg, individet, der bestemmer. Men den her lov, den handler jo ikke bare om lige muligheder, den handler om 1) lige indflydelse, 2) lige muligheder. Og derudover, så er det altså heller ikke bare direkte diskrimination, det er også indirekte diskrimination, som den her lov skal tage højde for. Og ja, man kan jo få den her fornemmelse, at det udelukkende er lige muligheder og frie valg, altså så tror man, at fordi stemmeretten og de formelle rettigheder, de er indført, så er der ikke flere problemer. Men jeg mener, hvis man bare nøjes med at kigge på loven, jamen så er den faktisk meget mere ambitiøs end, nu har jeg jo ikke talt med dig og skrevet okay. med dig, men i hvert fald Dorothea Camilla, som jeg skulle have diskuteret med, giver udtryk for i den kronik, som så Jytte Larsen og jeg svarede på for 2 dage siden i Berlingske Tiden, hvor, og jeg synes altid, der stod så meget vrøvl, vi synes, der stod så meget vrøvl, vi har læst efterhånden nu et halvt til et helt år, og det kulminerede da med den der kronik, så man ligesom er nødt til overhovedet at rydde banen, altså at klare begreberne, før man overhovedet kan begynde at diskutere. Ja. Og så altså jeg vil bare sige, altså velkommen ind i kampen, men husk at få rødderne med. Der er nogle rigtig gode, altså borgerlige erfaringer fra de andre lande, men der har jo også været borgerlige feminister i Danmark. Altså der er jo en lang, altså dronningerække tilbage af fremtrædende borgerlige feminister. Justitsminister Helga Petersen, der kom fra Venstre. Justitsminister Natalia Sale, der også kom fra Venstre. Arbejdsminister Grete Fenger, der kom fra Konservative. Grete Rosbøl, tror jeg også godt, ikke kan tillade mig at tage med i den her ombæring som kulturminister. Forskellen fra dengang og til nu, det var bare, at dengang, der skabte de her feminister, de skabte altså ligestillingspolitik på tværs af partierne, ud fra konsensus, og så udviklede de det danske samfund sammen. Og det altså det der og det var også sådan, der var også tradition for, altså helt i den ånd i dansk kvindesamfund, der gik formandspladsen, den gik simpelthen på skift, sådan uformelt mellem de store partier. De skiftede til at have den her formandspost, og der var rigtig mange af dem, der også havde viden og erfaring med for det arbejde de lavede i Dansk Kvindesamfund, som jeg i min ungdom, var en af dem, der sagde, det er borgerligt. Ja. Men altså, der er en rigtig, det er en borgerlig kvindebevægelse, det havde vi ikke stor respekt for på daværende tidspunkt. Men der er altså en stor, flot, historisk tradition. Velkommen, at komme ind i kampen, men jeg tænker bare, prøv at forholde jer til de der rødder. Det vil jeg godt ønske. Det var mine ord. Tusind tak for et spændende oplæg, og så er det ordet Mie Harders. Tak, jeg tror, jeg vil blive siddende, hvis det er okay. Jeg synes, det er interessant, at du slutter af, Elisabeth, med at sige, at vi har en lang tradition for os at være borgerlige feminister. Da du tidligt i et oplæg konkluderede, at hvis man er feminist, så ser man på kønnet og ikke på individet. Lidt ligesom man i 70'erne sagde, ingen kønskamp uden klassekamp. I kan ikke høre, hvad jeg siger. Nå, undskyld. Jeg kan bare finde noget at skrive med, det var det. Ja, og jeg tror, det er din mikrofon. Nå, det er ikke så godt. Jeg har den her. Undskyld. Det var ikke for at sabotere. Nej, det er helt i orden. Det tror jeg ikke. Nej. Jeg kunne aldrig tillægge, der er sådan nogle motiver. Nej. Går det igennem nu? Som nogenlunde? Ja, fantastisk. Nej, den pointe, jeg havde, det var, at jeg synes, der er en sjov selvmodsigelse i at på den ene side pointere, at vi har en tradition for at have borgerlige og liberale feminister, men samtidig faktisk tidligere et indlæg definerer feminisme som værende noget, der tager udgangspunkt i kønnet, og ikke tager udgangspunkt i individet. For mig virker det selvmodsigende. Altså, hvis man er borgerlig og liberal, så tager man i udgangspunkt i individet, og ikke i den her kønsklassekamp. Men det var nu ikke der, jeg ville starte. Ligesom du startede med at fortælle lidt om dig selv, så kan jeg lige præsentere mig selv ganske kort.
Det var ikke mig, der stod på programmet i dag, så jeg er blevet spurgt i går, Henrik, om jeg har lyst til at komme og afløse Camilla Dorthea. Jeg er ikke med i det her damefrokosten, og jeg er ikke med i de blå feminister, men jeg deltager lidt i debatten en gang imellem. Jeg har netop afsluttet en PhD på CBS, og jeg sidder i Frederiksberg kommunalbestyrelse, hvor jeg er rådmand for de konservative, og så skriver jeg Berlingske en gang imellem. Så min baggrund er sådan en interesse i debatten, men jeg har ikke sådan 20 års erhvervserfaring, hvor jeg har siddet og studeret kønsdebatten, og jeg kan heller ikke citere og referere historien lige så grundigt. Jeg vil også gerne starte med at sige, at jeg synes, der har været en rigtig vigtig kvindekamp. Hvis man går tilbage og ser på fra omkring 1870 til 1920, eller deromkring, hvor der både var en socialistisk kvindebevægelse og også en borgerlig kvindebevægelse, der kæmpede for lige rettigheder. Altså lige adgang til uddannelse, lige adgang til arbejdsmarkedet. Det synes jeg var en enormt vigtig kamp, som var helt berettiget. Men hvis man skal se på, hvor kvindekampen er i dag, hvis vi skal gøre status nu her omkring en uge efter 8. marts, der var kvindernes internationale kampdag, der måtte vi igen se på 8. marts-initiativet og kvindebevægelsen og venstrefløjen, der var ude og demonstrere for, at højt uddannede akademikere og kvinder kan komme ind i virksomhedsbestyrelser. De var ude og demonstrere for, at kvinder ikke selv måtte råde over deres egen krop i forhold til at købe sex eller sælge sex. De var ude og demonstrere for, at mænd skulle tvinges på barsel osv. Det er der, hvor kvindekampen står i dag, og der synes jeg godt, man kan spørge sig selv, hvad der sket siden den kamp, vi havde for lige rettigheder, og til hvor vi er kommet hen. Og hvordan kan det være, at ligestilling i dag i så høj grad drejer sig om en lille bitte snæver gruppe af akademikere kvinder, der gerne vil have bedre rettigheder til sig selv. Og det handler ikke om de kvinder i den mellemøstlige verden eller arabiske lande, der bliver undertrykt, der ikke må gå i bukser, så bliver de stenet, eller hvad de ellers kan risikere at være udsat for. Det handler ikke om at få flere kvinder ind i jord- og betonarbejde eller andre steder i samfundet. Det handler om et snæver, meget privilegeret gruppe af kvinder, der gerne vil ind i toppen af Danmarks erhvervsliv. Det synes jeg er sådan lidt interessant. Og i øvrigt så hele den her kvindekampsdiskussion er interessant, fordi det må være den eneste gruppe i verdenshistorien, der har fået udråbt sig selv som minoritet, selvom man faktisk er en majoritet i samfundet. Så hvis man skal gøre kvindekampen op i dag, så er vi kommet derhen, hvor, og det synes jeg også blev eksemplificeret glimrende af Elisabeth hele vejen igennem diskussionen, at ligestilling det er lige fordeling. Ligestilling det er lige resultater. Det er ikke engang noget, vi tager op og diskuterer længere. Det var faktisk hovedpointen i den kronik, som Lea Stentoft og Camilla Dorthea Bundgaard skrev for et par uger siden, at vi bliver nødt til at omdefinere det her ligestillingsbegreb. Vi bliver nødt til at diskutere, om ligestilling i virkeligheden skal vi være fuldstændig ens? Skal mænd og kvinder være lige repræsenteret alle steder? Og det svar, som Elisabeth Møller Jensen var med til at skrive, så fuldstændig bort fra den her diskussion. Hele vejen igennem det svar, der kom i Berlingske her for 2 dage siden, blev det taget for givet, at ligestilling det handler om lige resultater. Og hvis det er tilfældet, ja, så er der jo stadig nogle ting at kæmpe for. Vi kan jo konstatere, at mænd og kvinder træffer forskellige valg, men måske er det, fordi mænd og kvinder har forskellige præferencer. Den diskussion synes jeg også kunne være interessant at tage. I dag er kvindekampen i høj grad, som den er udvokset fra 60'erne og 70'erne, bevæget sig hen i sådan en socialkonstruktivistisk tanke, hvor man ikke anerkender, at der kan være biologiske forskelle på mænd og kvinder, og mænd og kvinder de kan have forskellige ønsker for deres liv. I stedet så forestiller man sig sådan på en eller anden underlig, utopisk måde, at kønsforskelle det er socialt konstrueret. Hvis bare mænd og kvinder de blev stillet fuldstændig lige, hvis vi kunne bekæmpe den her indirekte, uformelle diskrimination, så ville der være lige mange kvinder i militæret, lige mange kvindelige jord- og betonarbejdere, der ville være lige mange kvinder i virksomhedsbestyrelse, og mænd ville tage lige så meget barsel. Og det interessante er, i jeres eget svar, i jeres egen kronik, der siger I faktisk det her, at ligestilling er en utopi. Vi kan aldrig nå det, vi er altid på vej. Men hvordan kan man, altså det synes jeg er enormt selvmodsigende, på en eller anden måde at erkende, at det er, at det er en utopi, at det ikke giver mening, det har ingen gang på jorden, det har ikke noget med vores virkelighed at gøre. Det er et eller andet fint politisk projekt, men jeg tror i virkeligheden ikke, der er mange kvinder i dag, der føler sig repræsenteret af det, og især ikke borgerlige kvinder. Og hvis man skal se på, hvor det går værst for os, og nu nævnte du også selv nogle eksempler med Sverige og Norge, der er debatten jo kørt så langt af sporet, efter min mening, at det i dag er sådan på mange skoler og fritidshjem, der skal drengebørn, de skal sidde ned og tisse, fordi de kan ikke finde ud af at stå op, det er noget griseri, det kan vi ikke have. Kvinder må ikke sælge seksuelle ydelser.
virksomheder er tvunget til at se på køn i stedet for på kvalifikationer, når de skal sætte deres virksomhedsbestyrelser osv. Og det kalder man fremskridt. Og sådan er debatten hele vejen igennem. Der var en artikel i Berlingske Business her for nogle uger siden, hvor overskriften var sådan et eller andet stil med, at Danmark sakker bagud i EU, og det viste sig så, altså indholdet i artiklen var, at de fleste andre EU-lande, eller mange andre EU-lande, havde allerede indført kvoter, eller på vej med kvoter, og derfor var vi bagud. Og jeg sådan tænkte, selv i en borgerlig avis, altså er det her ikke virkeligheden et eksempel på, at vi er forud, altså at vi faktisk står fast på ligheden for loven, vi står fast på vores demokratiske grundlæggende værdier, om at vi ser på et enkelt individ, og de rettigheder, det individ har, og ikke på, om vi tilfældigvis tilhører den ene gruppe eller den anden gruppe. Og hvorfor skulle det hele taget, hvis vi bliver i den her diskussion om identitetspolitik, som kønskampen i dag i høj grad er blevet. Hvorfor er det mænd og kvinder, vi diskuterer? Hvorfor er det ikke folk, der er fregnet eller har rødt hår? Og hvorfor skal vi ikke have lige mange anden generations indvandrere ind i virksomhedsbestyrelser? Eller, altså, der er jo masser af andre grupper, man kunne gå ind og se på. Det er sådan en... Det skaber masser af arbejde for folk, der beskæftiger sig med det her professionelt. Det er klart, fordi man kan jo blive ved og ved og ved. Men er det virkelig en kamp, der er værd at kæmpe? Og hvis jeg skal svare på det spørgsmål og sige nej, jeg synes, kvindekampen i dag er gået alt for langt, og det er kørt fuldstændig af sporet. Jeg synes, vi skulle tilbage til der, hvor det handler om lige rettigheder til individer, i stedet for at kæmpe for særrettigheder til kvinder, som vi faktisk gør i dag. De tiltag, der bliver diskuteret med kvoter osv., det handler om at undertrykke et køn for at bringe et andet køn frem. Det handler faktisk om, at man ofrer ligestillingen under dække af, at vi vil fremme ligestillingen. Det er en enorm selvmodsigelse, som det undrer mig dybt, at det ikke bliver påpeget mere i debatten. Så hvis jeg skal se på, hvor vi er i dag, og se på, nu nævnte Elisabeth Møller Jensen også ligestillingsloven for eksempel, og sagde, at ligestillingsloven er meget mere ambitiøse end de borgerlige feminister, nu kalder jeg mig ikke borgerlig feminist, men trods alt, vil anerkende. Jamen det viser jo netop, at ligestillingsloven er fuldstændig forfejlet. Ligestillingsloven er jo grotesk. Hvis man går ned og læser ligestillingsloven, så handler det om lige fordeling fra ende til anden. Det handler om, at man skal sidde og tælle alle ministerier, kommuner osv. skal sidde og redegøre for år, hvor mange kvinder er der i den ene eller den anden afdeling, hvor mange kvinder er der på ledelsesniveau og mænd, og er det nu lige fordelt? Altså man køber fuldstændig den her præmis om, at der først er reel ligestilling, når mænd og kvinder opfører sig ens. Jeg synes, det er tankevækkende. Kan man nu ikke længere acceptere, at vi som individer kan have forskellige præferencer, at nogle kvinder og mange kvinder, det viser forskning jo, vægter deres familie højere og vægter deres omsorgsopgaver højere. Hvorimod mænd typisk også, simpelthen hvis man ser på rent hormonelt, hvordan vi er indrettet som mennesker, mænd er mere risikovillige, mænd er bedre aktieanalytikere, mænd er bedre børshandlere, hvad ved jeg, i gennemsnit. Der er selvfølgelig undtagelser begge veje, men der er altså nogle forskel på vores præferencer som mennesker, og skal vi ikke have lov til at vælge selv. Så længe vi stiller lige for loven, så længe der ikke er nogen formelle barrierer, der holder kvinderne tilbage, hvad vi jo et langt stykke af vejen må erkende, det er der ikke længere. Hvis der er formelle barrierer i dag, så går det ud over mænd. Altså, så er det for eksempel værnepligt, og også barselslovgivning i noget omfang, og kan man sige forældremyndighedsdiskussionen, der er også i mange år været en favorisering af kvinder. Men der er i virkeligheden ikke nogen formelle lovgivningsmæssige barriere i dag, der holder kvinderne tilbage. Så må vi acceptere, at folk træffer de valg, de vil, de valg, de mener er bedst for dem selv, i stedet for, at vi prøver at gennemsvinge en eller anden bestemt utopisk forestilling omkring samfundet. Af samme årsag mener jeg, at vi skulle nedlægge Ligestillingsministeriet. Jeg mener, at vi skulle stoppe med at bruge offentlige skatteyder penge på noget som KVINFO. Altså KVINFO hører under Kulturministeriet. Jeg synes, debatten er enormt interessant, og jeg vil også meget gerne, selv hvis vi ikke diskuterede kvoter osv., synes jeg, det er en interessant diskussion, hvorfor vi som kvinder og mænd træffer forskellige valg. Men er det en diskussion, vi skal bruge skatteydernes penge på? Altså, jeg var inde og kigge på KVINFOs årsberetning fra 2009, og I lægger ikke selv tallene sammen, hvis man så lige skimmer ned over de bevillinger, der er for offentlige myndigheder, så er det på den anden side 30 millioner om året. Og der er 35 ansatte. Altså, er det virkelig en væsentlig opgave for staten i dag at bruge penge på, at vi skal diskutere kønskvoter og alt det her? Vi har lighed for loven i dag. Det samme kan man sige om Lykke Friis, og meget af det, hun laver som ligestillingsminister, hvor hun diskuterer, at det er et problem, at der er flere arbejdsløse mænd, det er et problem, at mænd de dropper ud af universiteterne. Og ja, det kan godt være, det er et problem, men det er ikke et ligestillingsproblem.
Det er måske et socialt problem, eller det er et kriminalitetsproblem, eller det er alt muligt andet, som vi må have Justitsministeriet til at tage sig af, eller Socialministeriet til at tage sig af. Men det er ikke et ligestillingsproblem, at der er flere mandlige hjemløse, for eksempel. Altså, så kunne vi jo løse det ved at smide nogle flere kvinder på gaden. Altså, det er jo, jamen, det er jo, præmissen er jo så fuldstændig forskroet, fordi det er jo præcis den præmis, man bygger på. Hvis bare der er lige mange alle steder, så er vi ligestillet. Men konsekvensen vil jo være, som man kan sige, også med kønskvotediskussionen, hvis vi bare fyrer nogle flere mænd, så vil vi også få mere ligestilling. Og hvad er det for en logik, ikke? Og så hører man Elisabeth Møller Jensen sige før, at du nævnte et eksempel på en mand, nu kan jeg ikke huske, hvem der var, der sagde, at han måtte jo også erkende, efter at der var blevet indført de her kvoter i Norge, at der sad en masse mænd rundt omkring, der trængte til at blive skiftet ud, og så fik vi nogle dygtige kvinder ind. Og jeg må ærligt talt indrømme, jeg tænker altså ikke, når jeg kigger rundt på det danske erhvervsliv, at der sidder nogle ukvalificerede mænd, der bare trænger til at blive skiftet ud. Altså, helt kan du ærligt, se dem alle sammen? Nej, men for at være ærlig, så har jeg tiltro til, at de virksomhedsejere og erhvervsledere, vi har, de er jo interesserede i at tjene penge. Hvis de kunne tjene penge ved simpelthen bare at smide nogle mænd ud og få nogle bedre kvinder ind, tro mig, så ville de gøre det. Jeg kan ikke forestille mig, der sidder nogen derude og tænker, at der er godt nok nogle kvalificerede kvinder, men dem vil vi ikke have ind, fordi fyha, de er kvinder. Altså sådan er verden bare ikke i dag. Og det tror jeg mange i min generation, de forstår måske ikke helt den her diskussion. Og selvfølgelig skal verden nok gå videre, hvis vi fik kvoter. Men jeg synes bare, det er et tilbageskridt for ligestilling. Det er jo at indføre diskrimination i ligestillingsnavn, det er meget tankevækkende. Til sidst vil jeg lige komme ind på det her med de borgerlige feminister, fordi det er jo, kan man sige, temaet for i aften, og selvom jeg så jo ikke kan sidde her og repræsentere Camilla Dorteas synspunkter, vil jeg alligevel komme med et par bemærkninger til det. Fordi er der brug for borgerlige feminister? Nej, mener jeg. Jeg mener, det er grundlæggende historieløst og selvmodsigende at kalde sig borgerlig feminist. Altså hele ideen om hele det liberale, borgerlige sådan verdensopfattelse tager udgangspunkt i, at vi er individer, og vi som individer skal have rettigheder. Det strider grundlæggende imod den tanke, der er i feminismen, som tager udgangspunkt i, at kønnet er det afgørende for politikken. Altså det kommer jo af latinsk for kvinde. Det er jo, uanset hvordan man så vil tolke det ud i, at det handler om mangfoldighed og etnicitet, og hvad ved jeg, man kan finde på at sige om det, så handler det om, at vi tager udgangspunkt i, at vores køn på en eller anden måde er definerende for os. Det er det sikkert på alle mulige måder, men det er ikke definerende for politik. Det er ikke definerende for vores forhold til loven. Der bør vi være lige, og vi bør som individer, uanset vores køn og etnicitet osv., være udstyret med de samme rettigheder. Og så mener jeg jo, at vi må træffe de valg, vi mener er bedst for os selv. Det var nogenlunde, tror jeg, mit oplæg. Ja, tusind tak. Så er der i hvert fald kastet et par bolde i luften. Så er ordet dit, Elisabeth Møller Jensen. Ja, og hvor lang tid er det, jeg lige får til at kommentere? Ja, hvad du nu? Det kan være, der er lidt, der skal, det kræver lidt flere ord, end ja. Måske først planlagt. Nå, men det er i hvert fald legnet op. Det synes jeg, det er fantastisk. Og det er jo helt klart tale. Altså, jeg virkelig, synes virkelig, det er spændende, hvis det er sådan, at det borgerlige bud, det er nedlægge ligestillingsministeriet. Vi har ikke brug for ligestilling overhovedet, nedlæg kvinfo, det er spild af penge osv. osv. Altså, jeg mener, så er det jo virkelig legnet op. Måske skulle jeg lige sige, altså det der med, altså jeg er jo meget, meget, meget stolt af, at kvinfo er, der var en bevilling på 2 millioner, det er 12-3, det er ganske vist også de her 20 år siden, og så kom op over 30, ikke? Og der var 5 ansatte, nu er der 35, men jeg er nødt til at sige, at i Kulturministeriet er det jo ikke stedet lige så meget. Altså vores grundbevilling, den er knap 7 millioner. Så er der en stor bevilling til vores mentornetværk for indvandrerkvinder, som kommer fra Integrationsministeriet. Og så er den største, som er lige så stor som de to andre sammen, det er fra Udenrigsministeriet til det arabiske, det der hedder det arabiske initiativ, altså partnerskab for dialog og reform, hvor vi har store samarbejdsprojekter, eller vi formidler samarbejdsprojekter med kvinder og organisationer i Mellemøsten. Det er sådan set den helt store. Så det der med, at det går med at tælle hvad hedder det, antal folk, hvor... Ja, altså det vil jeg bare godt lide. Sådan er det. Sådan er det. Man kunne sagtens bruge pengene, men sådan er situationen altså ikke, vil jeg bare lige sige. For lige at få det på plads. Men jeg kunne altså ikke helt genkende det, da du havde hørt mig sige noget med køn, men lad det bare ligge. Det der med, at du siger, at det lykkedes kvinder at blive en minoritet. Jeg plejer at sige, at kvinder er en majoritet, der bliver behandlet som en minoritet. Og det er jo noget helt
helt andet. Det mener jeg faktisk er en pointe, der holder. Og så det her med, at der er nogen, der har talt om resultatlighed, men det har jeg jo sådan set faktisk ikke talt om. Jeg minder bare om, at ligestillingsloven taler om indflydelse og taler om muligheder. Ikke? Altså, at kvinder skal have indflydelse i lighed med mænd i samfundet på beslutninger, på hvordan politikken skal være, på hvordan samfundet skal udvikle sig, osv. osv. Det er det, ligestilling handler om. Og den der indflydelse, altså jeg var faktisk meget chokeret, da jeg læste den der seneste kronik over, at man er fuldstændig ligeglad med repræsentation, og det er jo også det, du siger. Det betyder slet ikke noget, om kvinder er repræsenteret. Det er fuldstændig ligegyldigt. Altså det skal man hver især jo bare selv beslutte, fordi hvad man nu gerne vil, og vi har formelle rettigheder. Jeg synes faktisk, det er utroligt at skulle høre fra, altså så veluddannet, så ung, så engageret et menneske, at være ligeglad med, om kvinder har indflydelse i samfundet. Jeg synes, det er helt utroligt, at jeg har faktisk svært ved at forstå det. Fordi det er jo dybest set det handler om, og det er jo derfor, at der er så stor fokus på, jamen, hvor mange kvinder sidder der så i de besluttende organer. Ikke? Fordi hvis man ikke sidder der, så er det også klart, at man ikke indflydelse har. Men hvis vi slet ikke er enige om den præmis, at kvinder skal have indflydelse, jamen så er det rigtig nok, så er det lidt svært at diskutere. Ikke? Så havde du noget omkring det her med lighed og enshed. Og der må man jo igen ligesom, altså, prøve at rulle tilbage til en meget tidlig diskussion, at det modsatte af lighed, det er altså ulighed. Det er ikke enshed. Det er jo det handler om. Det er jo altså lighed, og det modsatte, det er ulighed. Og jeg mener, vi skal være lige, og vi skal arbejde på at blive lige, og vi skal have lige indflydelse. Og jeg er sådan set ikke tilhænger af, at vi nødvendigvis skal være ens alle sammen. Og er det så ufrit, eller er det frit? Jamen, jeg mener jo faktisk, at hvis det er, at vi både har lige muligheder og lige indflydelse, så stiller det individet frit. Det stiller os alle sammen frit. Vi bliver ikke styret af vores køn. Og det er jo det, der i meget høj grad sker i dag. At både mænd og kvinder, piger og drenge i den grad er styret deres køn. Nu sker der det mærkelige jo, at man lige pludselig, så har man fået et ondt blik på drengene. Ikke? Altså det er jo lige før, det var en, der mindede mig om i går, det er jo lige før, at de har ikke rigtig sans for matematik på en eller anden måde. Ikke? Altså, men der er de her, skaber de her forestillinger om, hvad en pige er, hvad en dreng er. Og det er jo dybt undertrykkende, det er dybt konformativt, ikke? Altså at du skal leve op til en kønsrolle, enten du er pige, dreng, og mand eller kvinde. Det er overhovedet ikke noget med at stikke individet frit. Jeg vil gerne, fordi individet består jo af, at det ikke bare er et køn, som du siger, det er vi da fuldstændig enige om. Det er jo alle mulige ønsker, at man kan have, som kvinde, så kan man have lyst til at få en familie, men de fleste, der får en uddannelse, har da også lyst til at bruge den, og man har ikke bare lyst til at måske bruge den i sådan et hurtigt job. Måske har man også ambitioner om faktisk at udrette noget, flytte noget, forandre noget, få indflydelse i samfundet. Ikke? Der er jo så utrolig mange ting, som gør, at vi bliver individer. Og der mener jeg, altså, det er jo, jeg vil da gerne sætte individet frit, og det mener jeg faktisk, altså, at det er en del af projektet. Så jeg kan slet ikke genkende, at det skulle støde mod sådan en frigørelse af individet. Jeg ved ikke, om vi skal tage en lille pause, fordi jeg vil også meget gerne komme ind på de der konkrete med sex, og det var det sex, og så videre, så videre. Men altså, du kan jo... Ja, der kommer garanteret en masse spørgsmål, så vi får nok lejlighed til at komme ind på alle de der ting. Ja. Jeg synes, det er meget interessant, at du så nødigt vil sige, at du går ind for resultatlighed, men alligevel så udlægger du mit oplæg som, at jeg siger, at der ikke er brug for ligestilling, fordi jeg siger, at vi bare skal være lige for loven. Og hvad er alternativet? Hvad er alternativet for, at vi er lige for loven? Det er jo, at vi har lige resultater. Altså, jeg synes, du modsiger dig selv på den måde. Selvfølgelig går jeg ind for ligestilling. Vi skal være lige for loven. Det er ligestilling. Vi skal have lige rettigheder. Det er ligestilling. Altså, jeg synes, det er en væsentlig diskussion, den her med, hvad betyder ligestilling egentlig? Hvad vil det sige, vi lige? For mig er vi lige, når vi bliver behandlet ens, når vi har lige rettigheder i samfundet. Og så er jeg egentlig ligeglad med, om vi så vælger forskelligt. Selvfølgelig skal kvinder have indflydelse, hvis de vil have indflydelse. Men de skal ikke have indflydelse, hvis de ikke ønsker det, hvis de ikke træffer de valg, der bringer dem derhen.
Så jeg synes, det er sådan en sjov logik, den her. Vi skal sætte individet fri, men det skal vi altså åbenbart gøre gennem tvang, fordi vi kan ikke bare lade dem vælge selv, fordi så bliver de ikke så frie, som vi vil have dem. Altså, jeg synes, det er sådan en meget selvmodsigende diskussion. Jeg er helt enig i øvrigt, den her diskussion af kønsroller, at der kan være nogle kulturelle ting, der gør, at vi har en særlig opfattelse af, hvad der er naturligt for kvinder, og hvad der er naturligt for mænd, og det kan være snærende for os på en eller anden måde som individer, men det synes jeg bare ikke har noget med lovgivning at gøre. Altså, det må vi ligesom sige, ja, det er en diskussion, jeg synes er væsentlig at tage, og vi må prøve selv at være opmærksom på det og bryde med det i det omfang, vi synes, det er snærende. Men jeg synes ikke, vi kan løse det problem ved at gå ind og bruge lovgivning. Vi går ind og bruge statens magtmidler til at gennemsvinge et eller andet. Altså, vi skal huske på, hver gang vi laver en kønskvote, hver gang vi laver de her regler, i aller sidste instans, så er det politiet, der skal ud og stå ude i de her bestyrelseslokaler og lukke virksomhederne eller sende bøder og slæve erhvervslederne i fængsel. Hvis ikke de lever op til de her regler, er der virkelig proportioner i, at vi vil bruge statens magtapparat til at skabe den her lighed, til at sætte individerne fri. Jeg synes, det er selvmodsigende. Men jeg vil glæde mig meget til at høre de spørgsmål og kommentarer, der er. Jamen, så springer vi til debat, og så er der åben for spørgsmål fra salen, og jeg beder i mindelighed om, at man fatter sig kort og stiller spørgsmål, og ikke kommenterer hele verdenssituationen og kønsrolledebatten tilbage fra John Stuart Mill. Så vi starter her. Og husk lige at sige jeres navn, og så formulere et kort spørgsmål. Jeg hedder Camilla Hjort. Jeg har et spørgsmål til Elisabeth. Jeg vil gerne høre, hvorfor mener du, at det er vigtigt, at kvinder har indflydelse i samfundet? At det er vel dybest set et udtryk for demokrati. Altså, at alle mennesker skal have indflydelse. Det mener jeg for så vidt er et grundfæstet princip. Vi gør rigtig meget ud af det i hele vores valglov, altså hvordan man bliver repræsenteret i landsdelene og så videre, forskellige grupper. Der er inden for alle mulige sammenhænge, når man skal have en repræsentation, men man er ikke ked af, at man skal have unge med, man skal have ældre med. Det er klart, at man skal også have kvinderne med. Det ville jo være et meget, meget mærkeligt samfund, hvis det var, at kvinder var sat helt uden for indflydelse, og hvis ikke det var en bestræbelse. Det er sådan mit afsæt. Jeg hedder Vicky Terkildsen. I mine ører, der lyder det jo nærmest som om, at Elisabeth er mere liberal, end mi i virkeligheden er. Jeg synes, det er super ærgerligt, når de borgerlige de melder pas på feminisme. Og jeg synes, det er beskæmmende at høre, hvordan for eksempel damefrokosten præsenterer et indlæg som Ole Birk Olesen som modigt. Altså, i mine ører, så er det jo nærmest misogyni, altså både fra kvinder og fra mænds side af. Så derfor så kunne jeg godt tænke mig at høre dig, Mie, sådan, er det overhovedet muligt at forene det at være borgerlig og feminist? Nej, det mener jeg jo ikke, det er. Og jeg forstår ikke helt, hvad du mener med, at jeg ikke er liberal i forhold til Elisabeth. Altså, jeg synes jo, at det liberale udgangspunkt er, at til udgangspunkt er individet at erkende, at vi som mennesker er forskellige. Men så længe vi er stillet lige, og vi har de lige rettigheder, så har vi mulighed for at træffe de valg, vi vil, som vi mener er bedst for os selv. Jeg vil meget nødigt som politiker, eller smagsdommer, eller ekspert, sidde og gøre mig klog på, hvad der er lykken for andre. Altså i feminismen ligger den her tanke om, at vi kollektiviserer lykken. Altså på en eller anden måde, så ved vi, at hvis bare mænd og kvinder gør det samme, hvis bare kvinderne er repræsenteret i bestyrelserne i samme grad som mænd, så er det det bedste for dem, uanset om de vil det eller ej. Altså de skal have den her indflydelse også, selvom vi skal tvinge det ned i halsen på dem med en skovl. Det mener jeg ikke er liberalt. Altså, jeg mener, at det liberale udgangspunkt det er, at kvinder er enormt kompetente. Det er ikke fordi, jeg ikke tror, at kvinder kan varetage ledelsesjob eller bestyrelsesposter. Jeg synes bare, at de skal have de samme vilkår som mænd. Jeg synes ikke, vi skal holde mændene tilbage for at tvinge kvinderne ind. Det kan jeg ikke se det liberale i. Må jeg svare på det også? Fordi du siger, at mænd og kvinder er stille lige. Og det er jo rigtig formelt, at mænd og kvinder er stille lige. Men reelt, altså eksempelvis, er jeg overbevist om, og det, at det betyder rigtig meget for kvinders muligheder på arbejdsmarkedet og i karrieren, at de stort set alene bærer barslen. Altså, jeg synes, nu har jeg lige sagt, at jeg har, hvad hedder, 4 børn og 8 børnebørn, ikke? Jeg har nydt det der graviditet. Jeg synes, det er en fantastisk ting, osv. Men i dybest set,
der er der jo ingen, der siger, at fordi jeg bærer de børn og passer dem der i starten, hvor de bliver ammet, at jeg så ligesom skal lægge billet ind på og tage et hovedansvar for hele barsel og resten af deres barndom. Når en ung mand og en ung kvinde kommer til en arbejdsgiver, ikke? Tror du ikke, at det der, altså når hun er 30, hun har ikke fået børn endnu, at det betyder noget i forhold til det valg? Mænd og kvinder er da ikke stillet lige. Det er fuldstændig absurd at påstå. Og det er jo det, der skal, kompenseres for. Må jeg lige svare kort på den? Jeg er fuldstændig enig. Det ville jeg også, hvis som arbejdsgiver. Jeg havde to ansøgere, der var lige så kvalificerede. Den ene var mand, og den anden var kvinde. De var 27, ingen af dem havde børn, så ansatte jeg også manden. Altså, ved du hvad, jeg synes ikke, det er et problem for samfundet. Så må kvinderne til at gå hjem til deres mænd og sige, nu må I tage noget barsel. Altså, det kan ikke være staten, der skal gribe ind. Vi kan ikke hele tiden vende os mod Christiansborg. Hvis vi som kvinder mener, det er så kæmpestort et problem, at vi går rundt og tager et års barsel, hver gang vi får et barn, så må vi gå hjem selv og tage den kamp. Så må vi finde os nogle mænd, der vil noget, der vil acceptere, at de tager barsel. Også må vi vælge at lade være med at få de her børn. Altså, man kan bare ikke blæse og have mel i munden samtidig. Jeg synes, det er sådan en underlig position, at vi vil have lov til at tage et helt år væk fra arbejdsmarkedet, hver gang vi får et barn. Det gør nogle kvinder 3 eller 4 gange. Og så forventer de alligevel, at det ikke betyder noget for deres karriere. Selvfølgelig betyder det noget for deres karriere. Altså, jeg tror i virkeligheden, at vi forlænger, at de får børn. Nej, de er rigtig dumme. Jeg mener bare, at de ønsker noget andet. Jeg mener i modsætning til dig, mener jeg ikke, at kvinder er mindre frigjorte, fordi de går derhjemme, eller de vælger at passe deres børn, eller de prioriterer familien. Jeg synes, der er andre måder at være frigjort på, end at gøre karriere. Og jeg synes, det er ringeagt af de kvinders valg, at du sidder her og siger, at den eneste måde, de har indflydelse, den eneste måde, de har en værdi i samfundet, det er, hvis de er ude på arbejdsmarkedet, og de kommer lige så langt karrieremæssigt. Det synes jeg er en meget underlig præmis. Ja, nej, altså det jeg siger, det er, at jeg tror, at de fleste mennesker, de faktisk vil mere end at for eksempel få børn og passe dem. Majoriteten af unge kvinder i dag får jo en rigtig god uddannelse. En meget stor del. Og der tror jeg altså ærligt talt, at de fleste af dem, de vil også gerne have mulighed for at bruge den der uddannelse. Også i interessante jobs. Vi er meget mere end sådan, altså lige at passe ind i et enkelt spor. Det at være menneske i dag, det er meget mere mangfoldigt. Og jeg synes, at vi skal skabe et samfund, hvor man har mulighed for at simpelthen udfolde sig og udtrykke sig gennem livet på så mange spor som overhovedet muligt. Og at man ikke bare, altså at man ikke er henvist til, at du er altså først og fremmest mor. Og hvis ikke du kan overbevise din mand om det, og så er det bare, det var bare synd, søster. Altså, jeg synes simpelthen, at det er for fattigt. Vi tager et spørgsmål. Yes, hej, jeg hedder Isabel. Og først en kommentar. Jeg mener, at vi kvinder er blevet en majoritet, der gør os selv til en minoritet. Jeg mener, at kvindekamp i virkeligheden er et virkelig godt udtryk. Det er en kamp mellem kvinder. Og der synes jeg, at du, Elisabeth, i virkeligheden illustrerer det meget godt. Jeg er en ung kvinde, der snart skal ud på arbejdsmarkedet. Hvis jeg har lyst til at blive direktør, så tror jeg på, at jeg kan gøre det. Jeg tror på, at de kvinder, der sidder her, kan gøre det. Og jeg synes, du gør os til et offer. Når du taler om, at jeg skal have hjælp, jeg skal have kvoter, jeg skal have et eller andet, der leder mig på vej. Hvis ikke selv jeg kan styre manden derhjemme, kan jeg få det til at virke, som jeg vil, så skal jeg have hjælp til det. Jeg har ikke brug for hjælp. Jeg synes tværtimod, det er besnærende. Ved du hvad, jeg behøver sådan set ikke at gøre dig til offer. Jeg kan nøjes med at kigge i statistikken. Jeg synes, det ville være helt fantastisk, hvis du og din generation rykker det her. Og der er jo en udfordring for hver eneste ny generation. Det synes jeg er virkelig fantastisk. Men man kan jo nøjes med at se i statistikken. Altså der er i de der topvirksomheder, der er noget med 6% af kvinder repræsenteret. 62% af de bestyrelser er der ikke den eneste kvinde. Held og lykke med dit engagement, og jeg ønsker dig alt det bedste, og jeg har ingen ønsker om at gøre dig til offer. Jeg synes bare også, at det er et samfundsansvar i forhold til, at vi tilrettelægger det sådan, at det kan lade sig gøre. Vi tager et nyt spørgsmål. Jeg hedder Karen Vest. Mie, ja. For at kunne foretage frie valg, er du så enig med mig i, at man skal kunne være fri for at kunne foretage et frit valg? Det, jeg oplever her, er, at der er så stor forskel på kvinders evne eller kvinders mulighed for at foretage frie valg. Vi ved godt, at vi har her i Danmark mange forskellige slags kvinder. Der er nogle kvinder, der ikke er i stand til, eller har lov til, eller kan foretage frie valg.
I det øjeblik, at du kan foretage frie valg, så har vi den samme præmis at diskutere ud fra. Så det er derfor, der er så stor forskel her. Det er, fordi der er nogen, der er frie og kan foretage frie valg og gøre det, de vil. Og så er der andre, der ikke har den mulighed. Vil du ikke definere, hvad du mener med at være fri? Det definerer jeg ved, hvis du har en kultur der, hvor du kommer fra, hvor det er selvfølgeligt, at manden bestemmer over kvinden. Og hvis hun ikke makker ret, så får hun et par på bæret. Hun er sådan set ikke fri til at foretage frie valg. Altså det var jo sådan i min ungdom, Elisabeths ungdom og nogle af vores generations ungdom, at der havde kvinder ikke mulighed for at foretage frie valg. Det er det, I har fået, jeres generation i dag. Men vi havde dengang, min mor havde ikke mulighed for at foretage frie valg. Så hun kunne heller ikke blive direktør i en virksomhed. Fordi sådan var kulturen. Så du bliver nødt til at have din kultur med dig i det øjeblik, at du skal kunne foretage de valg, du sidder og foretaler for. Så er jeg fuldstændig enig med dig. Men sådan ser verden jo ikke ud. Du nævnte jo selv Mellemøsten som glimrende eksempel, masser af steder i Afrika rundt om og i andre kulturer, hvor kvinder ikke har de valg. Hvad mener du med frihed, Mie? Kan det koges lidt? Det er et svært spørgsmål. Altså, jeg er meget imod det her med at begynde at sige, at vi på en eller anden måde skal være kvalificeret til at træffe frie valg. Fordi det bliver meget let sådan et værktøj, vi kan bruge til at slå folk i hovedet med at sige, at du er i virkeligheden ikke fri, så derfor kan vi ikke stole på, at du træffer nogle valg. Selvfølgelig betyder kulturen noget, det skal jeg slet ikke benægte. Og hvis vi ser tilbage i historien, så er det rigtigt, at kvinder har ikke været frie til at træffe frie valg, men det er lige så høj grad været, fordi der har været formelle og lovgivningsmæssige barrierer, der holdt dem tilbage. Men jeg synes ikke, vi kan gå ind med lovgivning i hånd og bekæmpe de her kulturelle ting. Det må vi gøre med debatten. Det må vi gøre ved at debattere imod de her forstokkede kvindesyn, der er i Mellemøsten og i nogle muslimske miljøer i Danmark for eksempel. Men jeg mener ikke, at vi skal gå ind og lovgive imod det. Det mener jeg er selvmodsigende. Så mener jeg faktisk, at vi ophæver friheden i frihedens navn, hvis vi går ind og prøver for eksempel at tvinge kvinder til ikke at gå med burka, eller hvad debatten nu kan være. Jeg ved ikke helt, om det var svar på spørgsmålet. Men... Vi tager et nyt spørgsmål her. Hej, jeg hedder Maria. Jeg har et spørgsmål til Mie. Jeg synes bare, det er enormt ærgerligt, at du ikke har så meget fakta med. Altså, du siger ligesom, jamen sagen er den, at i dag der har vi ligestilling i den forstand, vi har lige rettigheder, og vi bliver behandlet ens. Men vi bliver da ikke behandlet ens. Altså, jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det, men jeg vil bare gerne have, at du havde nogle undersøgelser, der sagde, at vi blev behandlet ens, fordi man kan godt finde undersøgelser, der viser det modsatte, men jeg tror måske, at de er fra Sverige, nogle af dem. Det kan være, at Elisabeth ved en masse om det. Men altså, gå ned i en hvilken som helst børnehave, se om de bliver behandlet ens. Altså, lige så snart et barn bliver født, hvad er det første, der bliver sagt? Altså, det er en dreng eller det er en pige. Fra det første øjeblik, så bliver man behandlet forskelligt. Og det synes jeg er rigtig ærgerligt, at du ikke lige tager det med i betragtning. Så jeg vil gerne høre dig måske sige noget om, ja, om du måske havde noget mere konkret. Altså, du siger bare, nej, vi bliver ikke diskrimineret. Nej, vi bliver behandlet ens. Og det mener jeg bestemt ikke, vi gør. Så kan vi ligesom kaste med mudder ind til, at nogen af os har noget mere konkret. Jeg tror også, det er et spørgsmål om, hvem du tænker på, der behandler os på den ene eller den anden måde. Fordi når jeg siger, at vi bliver behandlet ens, så tænker jeg i forhold til staten. Så tænker jeg i forhold til lovgivningen. Og der har vi lige rettigheder i dag. Altså, så kan det selvfølgelig godt være, at vi har nogle kønsroller, og vi behandler hinanden på forskellige måder i daginstitutionerne, arbejdssituationer osv. Men det mener jeg ikke er noget, staten bør blande sig i. Men jeg synes, det er en enormt interessant debat. Jeg synes, det var sjovt før, nu vil jeg lige springe tilbage til noget, Elisabeth sagde før, det her med, jamen, om vi har ligestilling, bare se på statistikken. Og det er interessant, når man for 5 minutter siden kunne høre dig sige, jamen jeg går ikke ind på resultatlighed. Men alligevel siger du 5 minutter senere, at lighed det måles i statistikken. At vi skal være lige mange alle vegne. Det er sådan jeg sagde, at jeg ikke havde brugt udtrykket. Selvfølgelig mener jeg, at det betyder noget. Men det var ikke det, jeg bruger... Altså, jeg refererer til loven, men når du ikke engang accepterer loven, eller du bare vil af med den, så er det jo lidt svært at diskutere. Altså, så er loven er vel ikke sandhedsvidende? Det er dog gældende lov. Det er dog gældende lov. Så alt, hvad der står i gældende lov, altså, ej, nu vil jeg nødigt trække nogle eksempler fra 30'erne frem, men altså, en lov er jo ikke nødvendigvis moralsk den skal vi ikke følge. Jeg troede konservativ, det var sådan noget, altså, hvad hedder det? Vi tager et nyt spørgsmål her. Det er meget dybt overraskende. En enkelt mand har våget at stille et spørgsmål. Yes. Goddag, jeg hedder Philip Løventoft, som en af de få mænd i salen.
Jeg vil gerne tage fat i noget, du sagde før, Elisabeth. Mm. Du snakkede nemlig om, at når mænd ikke var konkurrencedygtige, så indførte man kvoter. Det synes jeg er lidt interessant, fordi du siger, at kvinder de har brug for kvoter. Er det fordi, de ikke er konkurrencedygtige, at de skal ind i bestyrelsen? Eller er det fordi, ja, du sagde før, at når mænd ikke er konkurrencedygtige, sagde du helt i starten af dit oplæg, mm-hmm. så indfører man kvoter. Du nævner noget med et medicinstudie. Så du siger altså, at man indfører kvoter, når folk ikke er konkurrencedygtige, for at få nok ind. Så må jeg jo fortælle det som, at altså, når vi skal bruge kvoter for kvinder, så er det fordi, de ikke er konkurrencedygtige. Jamen det er de da ikke i forhold til, at de ikke kommer ind. De kan da ikke konkurrere med de der strukturer, der er, og de normer, der er. Altså, det er jo bare, det er jo bare en kamp om ord. Det er jo bare en realitet, jeg konstaterer. Nå, okay, men jeg forstår det som, at der må være et eller andet grundlæggende, de ikke kan finde ud af, siden de ikke kommer ind, mændene. Det må være, fordi de begynder at gøre et eller andet forkert nu. Tidligere har der været mange mænd inde på universiteterne. Nu er der ikke så mange mænd. Det er, fordi de af en eller anden grund gør et eller andet forkert. Nå, så skal vi hjælpe dem til at komme ind. Det skal vi så også gøre for kvinderne, eller hvad? Eller er det fordi, at det er sådan et mandefjendsk projekt, hvor vi skal have... Men det gør man jo. Altså, det var bare som, det var som eksempel på, hvor hyklerisk jeg synes, det er. Fordi alle er enige om, det er et problem, hvis det er, at mænd ikke kan konkurrere på karakter. Og derfor en del år siden, der laver man det jo sådan om, at der begrænser man adgangen til universiteterne og laver det her system i forhold til karakterer, ikke? Og så viste det sig, at mænd, så har man ikke kunne konkurrere på en hel masse uddannelser, og det er jo en katastrofe, så der må vi gå ind og lave en kvote 2 og nogle pædagogiske samtaler, og så vi er helt sikre på, og nu er det jo ordentligt, kan vi vise, at de der kvote 2, de er så motiverede, så vi er jo rigtig glade for de der kvote 2, ikke? Altså, det var bare som et eksempel på det hysteri, der ligesom rejser sig, fordi man er så bange for, at niveauet falder, hvis man skulle til at kvotere kvinder ind. Og der siger jeg, hvad hænger det sammen med? Det er der et eller andet inde i vores hoveder. Det er et rigtig, rigtig dårligt eksempel, det der. Altså, det man har gjort, det er jo for det første ikke, at man har lavet kvoter for køn. Altså, det man har gjort, det er på dyrelægestudiet for eksempel, det viser sig, at rigtig mange kvinder, de er rigtig dygtige til at studere, de får høje karakterer. Til gengæld, så vil de kun arbejde med heste og katte, og de gider ikke arbejde i svineproduktion. Det betyder, at man har en kæmpe mangel på dyrlæger, der gider arbejde i svineproduktion. Det, man så har lavet, det er ikke at lave en mandekvote. Man har dermed gået ind og sagt, okay, der er nogle specielle linjer, hvor vi har nogle specielle pladser, fordi vi har brug for at have nogle par af de her specialer. Det er noget helt, helt andet, end at gå ind og se på køn. Det er det, man har gjort, det er netop at se på interesser. Det er at sætte nogle andre objektive kriterier op. Så jeg synes, eksemplet er elendigt. Men altså, ja. Men når man ikke kan finde bedre eksempler, så... Ja, det vil jeg helst heller ikke have kvoter for. Det må de altså også selv om. Nej, et spørgsmål mere her. Jeg hedder Niels Kærsgaard. Jeg kunne godt lide at vide, hvor stammer det der gudgivende tal 40% egentlig fra? For i sig selv er det jo diskriminerende, enten for kvinderne eller for mændene. Og hvis det skal være seriøs diskussion, så må vi jo se at forændre vores valgsystem i en fart, ikke? Fordi Folketinget er jo ikke sammensat efter det der. Og det vil sige, at de skal lovgive efter noget, uden at man selv er sammensat. Det er da helt misforstået, ikke? Og så endelig til slut, hvordan får mænd indflydelse på organisationen Kvinfo? For hvis man ser på, hvem det er, så er der vel 3 mænd og 35 kvinder. Det trænger da til nogle gange noget kvotering, efter jeres almindelige argumentation. Altså, jeg kan så sige, at der er halvdelen mænd i bestyrelsen for Kvinfo. Så det er dog en altså halvdelen af mænd i bestyrelsen for kvinder er sådan set mænd. Jeg tror, det er 4. Nå jo, det skal... Halvdelen af medlemmerne. Hvad sagde jeg? Halvdelen af mændene er mænd. Nå, halvdelen af medlemmerne, altså af bestyrelsen er mænd. Af Kvinfos bestyrelse, ikke? Ja. Jeg vil rigtig gerne have flere mænd ansat. Det er ikke så mange år siden, at de rigtig dygtige mænd også har lyst til at komme ind på Kvinfo. Men det tog altså faktisk nogle år. Og så ansætter man jo ikke en middelmådig mand, når man kan få de bedste 13-tals kvinder. Det gør man jo ikke. Sådan er det jo. Men det samme gælder ikke for virksomhedsbestyrelser? Nej, det er jo klart. Nej, det er da klart, at... Altså, hvis kvinderne ikke vil ind i virksomhedsbestyrelser en dag, fordi de ikke gider at træffe de valg, det kræver, og de fravalg, det kræver at gøre karriere på det plan, så simpelthen ikke i dag findes tilstrækkeligt mange kvalificerede kvinder på det niveau. Det er ikke okay. Det var okay for Kvinfo, at der en periode ikke var tilstrækkeligt mange kvalificerede mænd, der søgte. Men at vi i dag har en situation, hvor ikke tilstrækkeligt mange kvalificerede kvinder søger ind i virksomhedsbestyrelser, det er ikke okay, så skal vi lovgive. Nu fortæller dig jo lige præcis, at i vores bestyrelse, der er halvdelen mænd. Ikke? Ja, i dag. Det vi taler om, det er jo faktisk ikke ansatte. Og det spurgte jeg også til.
Nå, jamen det, altså, det er jo sådan set ikke det, der er ikke nogen, der har foreslået, at man skal ansætte x antal. Det har jeg i hvert fald, det hvorfor, har i hvert fald ikke hørt. Egentlig, hvordan kan det egentlig være, at det er så saliggørende, at der skal være lige mange kvinder og mænd i bestyrelserne, men ikke i direktionen? Men det er vel fordi, det vil også være skønt, hvis der var flere kvinder i direktionen, men det er vel fordi, at man taler om indflydelsen, og så starter man der. Og det svarer jo til det der, der blev lavet i 85 i forhold til rådnævn og udvalg. I den offentlige sektor, ikke? Ja, det er jo synes, det. Og det er jo, altså det er jo sådan set kørt meget godt, altså i 25 år, ikke? Jamen tvang, det virker, det er enormt effektivt. Vi tager et nyt spørgsmål her. Jeg ved det ikke. Det er jo i Norge, de har vel synes det var for ambitiøst at sige 50, ikke? Og hvis man har 40-60, altså der er jo ingen der siger det skal være lige på fuldstændig det samme, og så hvis man siger 40-60, så har man jo nogenlunde en balance. Det er sådan, at sociologien siger, at minoriteten skal være over en tredjedel, før man ligesom har en indflydelse som minoritet, ikke? Så det er jo et eller andet sted mellem de der 33 og så op til 40, men altså, det er jo ikke mig, der har bestemt det. Ja, men jeg synes da også, at det er et udmærket tal. Vi tager et nyt spørgsmål. Ja, Jytte Larsen fra Kvinfo. Jeg vil godt, når I snakker, ligesom om I sad på hver jeres planet, ikke, så tror jeg, at det jo handler om, at Elisabeth betragter det her område som et eller andet vidensområde, altså et fuldstændigt almindeligt politikområde, hvor man kan samle sig nogle viden ind, og så kan man lave politik på grundlag af det. Og jeg kan ikke rigtig fange dig, fordi du lidt bevæbner dig med at sige, at du ikke er så teoretisk funderet, men du er dog alligevel inde på den der med social konstruktivisme. Og jeg mener jo, at det, som feminismen først og fremmest har gjort, det er at flytte kvinderne fra zoologien over i socialhistorien. Og det er jo ligesom, hvad kan man sige, så forudsætningen for, at vi overhovedet også har den der lighed for loven, som vi fik indført i Danmark for snart mange år siden, ikke? Men så jeg vil egentlig godt spørge, om ikke du kunne sige lidt mere om det der med hvad du egentlig mener, når du godt kan snakke om kønsroller, godt kan snakke om en eller anden form for kønssocialisering, men synes, at socialkonstruktivisme er helt langt ude i hampen. Fordi jeg tror jo, at hvis man går ud fra, at der findes en socialkonstruktivisme i et eller andet omfang, måske et stort omfang, så får man jo også en helt anden magtanalyse, end den, som du har, eller den, som du måske især ikke har. Fordi du betragter os ligesom, jeg ved ikke, det er sådan et magtfrit rum, du placerer os i. Vi er mennesker, som på en eller anden måde har nøjagtigt lige meget magt. Men jeg mener jo stadigvæk, at vi lever i et hierarkisk samfund. Og en af de ting, der virkelig skaber hierarkier, det er kønnet. Og det handler jo så blandt andet om, at kønnet konstrueres socialt. Altså jeg skal nødigt udlægge sådan hele socialkonstruktivismens baggrund. Jeg er sikker på, at der er nogle elementer i vores kultur, der er socialt konstrueret i et eller andet omfang. Men jeg synes, den diskussion, der har været i feministiske kredse sådan i 90'erne, de her postmoderne feminister, hvor at man nærmest siger, at kønnet det er fuldstændig skal opløses, og vi nærmest ikke har nogen biologisk kønsidentitet overhovedet, det synes jeg også er at gå for langt. Og jeg tror også, grund til, at vi taler så langt forbi hinanden, også Elisabeth og jeg, nu siger du Elisabeth, hun bare vil snakke om viden, og bare ser på det som sådan en faktuel ting, men man kan jo ikke adskille politik og moral, man bliver nødt til, altså det jeg tror, jeg gør, som adskiller mig fra jeres udgangspunkt, det er, at jeg lige tager skridtet tilbage og siger, har vi overhovedet moralsk belæg for at vil have de her lige fordeling, er det overhovedet det rigtige spørgsmål, vi stiller? Altså, i min opfattelse, så er I fuldstændig forblændet på, at ligestilling, det er lige resultater. Altså, så forblændet I ikke engang erkender det, I ikke engang er åbne for, at der kan findes en anden fortolkning. Og det er den diskussion, jeg går tilbage og tager. Jeg vil selvfølgelig kan jeg ikke betvivle, at kvinder er underrepræsenteret det ene eller det andet tredje sted, men er det nødvendigvis et problem? Det mener jeg ikke, og jeg mener, det er en moralsk diskussion. Jeg mener ikke, det handler om at sidde og kigge i statistikker. Og så må nogle andre, tror jeg, gå mere ind i den der meget langhårede diskussion af socialkonstruktivisme. Det skal jeg nødigt. Men magt? Jeg har ikke noget problem med, at magt, kan du også diskutere op og ned og stolper i rigtig mange langhårede diskussioner. Det skal jeg nødigt komme ind i. Jeg mener ikke, for mig handler det om, hvad skal staten blande sig i, hvad skal staten ikke blande sig i. Altså, og jeg mener ikke alt er politik.
Jeg mener ikke, at vi skal tilbage til de her 70'er-feminister, der siger, at staten skal blande sig, som du siger. Altså, at der kunne være nogle magtmæssige, kulturelt skabte, hvad ved jeg, mønstre af den ene eller anden art, der undertrykker nogle kvinder, eller undertrykker fregnede mennesker, eller venstrehåndede, eller et eller andet. Jamen, so be it. Altså, det mener jeg ikke, staten skal blande sig. Jeg mener ikke, at vi skal gå ind og bruge statens magtapparat til at prøve at udligne de her ting, og det vil også være fuldstændig omsonst. Hvordan skulle vi gå ud og måle, hvornår der er en ulighed, hvornår der er en balance mellem rødhåret og lyshåret, hvornår der er en ubalance imellem osv. Det mener jeg simpelthen ikke er, det mener jeg er noget, vi kan tage diskussionen, og jeg mener, at debatten er vigtig. Men jeg mener ikke, at det er et lovgivningsspørgsmål. Jeg mener ikke, det er et politisk spørgsmål i forhold til staten. Jamen, staten blander sig jo. Jamen, det kunne være, at den skulle lade være med det. Det er jo et utroligt, hvad skal man sige, sådan sødt og naivt synspunkt. Altså, vi kan bare tage en af de helt store emner. Det var en meget nedladende bemærkning. Ja, men nu har jeg siddet og holdt mig tilbage meget længe. Det er altså... Det er et stærkt argument. Det var aftens højdepunkt. Ja, ja, godt. Men altså, i forhold til barsel for eksempel, ikke? Altså, der i 2001, da Anders Fogh kom med det her, nu udvider vi barselen fra et halvt år til et helt år, ikke? Og så kan familien, så kan far og mor selv bestemme osv., der er frit valg på alle hylder, og i hvor bliver det godt. Og hvad sker der? Fordi at det jo kommer til at virke ind i en i forvejen ulighed, hvor mænd tjener 20% mere, end kvinder gør gennemsnitligt. Ikke? Altså det er jo ikke frit, og hvad der sker, det er bare, at de der kønsroller er blevet yderligere cementeret, og at mænd tager, er det 26 dage, eller hvor meget det er i forhold til 277 dage som kvinder, plus at mænd og kvinder tager 2 dage mere hver. Tanken var jo ligesom, at kvinder måske skulle tage lidt mindre. Det er der overhovedet ikke blevet. Altså, staten handler jo. Men hvis vi er fuldstændig ukritiske på inden for det her område, og overhovedet ikke interesserer os for det, og overhovedet ikke tager det alvorligt, altså, så går det jo den stik forkerte vej. Og det er jo det, man kan se, der er sket. Men hvorfor er det så forkert, at kvinder tager mere barsel end mænd? Hvorfor vil du ikke overlade det til den enkelte familie selv og beslutte, hvad der fungerer bedst for dem? Hvorfor er det sådan en katastrofe? Det er fordi, jeg faktisk mener, at det er noget af det mest ulige skabende overhovedet, at der er den der kæmpe store ulighed, og der er blevet større, efter det er blevet helt over. Det sætter en norm i familien. Det gør kvinderne simpelthen til hovedansvarlige fra day one. I forhold til sygedage, i forhold til at tage det der hovedansvar, i forhold til den, der går tidligt hjem fra arbejde. Og det hindrer mændene i at komme ind og få det der nære forhold til barnet. Det påvirker arbejdsgiverne, det påvirker arbejdslivet, det påvirker kvindernes chancer på arbejdsmarkedet. Det er en af de mest uligeskabende konstruktioner overhovedet. Så kvinderne er ofre, fordi de er tvunget til at gå på barsel, og mænd er ofre, fordi de ikke får et tæt nok forhold til deres børn. Men nu skal den store kærlige stat komme og gøre alle lykkelige ved at definere, hvor lang tid den ene skal være hjemme, og den anden skal... Altså, nej tak, siger jeg bare. Altså, det valg vil jeg gerne for min egen familie i hvert fald have lov til at træffe selv. Og de familier, de kvinder, og de mænd, og de mandlige feminister, og hvad det ellers måtte være, der synes, at du har fuldstændig ret i det her, de kan jo bare vælge at organisere sig sådan. Hvorfor ikke bare lade dem vælge det selv? Der er jo ingen, der tvinger kvinderne til at gå hjemme i så lang tid. Nu vil jeg ikke gentage mig. Jeg tror, 10 spørgere på min net hen her, så vi går videre og stiller hurtige, konkrete spørgsmål. Ja, jeg hedder Margit Vildløng. Du siger det der med de frie valg, Mie, og du siger, at mænd og kvinder træffer forskellige valg ud fra forskellige præferencer, og du nævner også det der med omsorg for børn. Nu skal jeg komme med sådan en helt privat historie fra meget private liv. Det er sådan, at min eksmand og jeg, vi havde fælles forældremyndighed. Så finder min eksmand ud af, at det synes han ikke er særlig sjovt. Det passer ikke ind i hans nye liv. Så der bruger han de der få sekunder, som det kan tage at downloade et skema fra statsforvaltningen, hvor han så krydser af, at han frasiger sig sin forældremyndighed. Så får jeg det skema over, at skal underskrive det, siger statsforvaltningen. Så siger jeg til statsforvaltningen, det kan da ikke være rigtigt, at jeg skal underskrive det. Jeg har sgu ikke indgået nogen aftale med ham om det. Men det skal du bare gøre, sådan er det. Nå, siger jeg, hvad så, hvis jeg ikke vil, siger jeg, så kommer så på børnehjem. Jamen, sådan er det. Og så er det bare, jeg siger, det var da et frit valg. Nej, det var ikke noget frit valg. Jeg føler mig ellers som et ret frit individ. Det er også en lige mulighed. En hver mor kunne åbenbart have gjort det samme. Men jeg tvivler på, hvis man laver en statistik, at der er nogen mødre, der nogensinde kunne finde på at gøre det. Og det har da et valg for mig. Der er nogle andre, der har truffet valget. Jeg kunne selvfølgelig bare lade være at have lavet en skille osv. Det kan vi altid sige. Men det har da et valg for mig. Vi har nogle strukturer i det her samfund, der tillader, at fædre kan opføre sig sådan. Vi har nogle myndigheder, der sanktionerer det og synes, det er helt i orden.
Og jeg synes bare, det er fuldstændig helt vildt ude i havnen for at bruge Jyttes udtryk, at det kan være sådan, at vi har nogle strukturer, der stadigvæk i 2010 og 11 tillader sådanne forhold. Det gør der noget, der er totalt skævt. Ja, altså nu er det selvfølgelig meget svært at gå ind i sådan private eksempler, men jeg tænker alligevel, det er, du har haft et valg i og med, at du har fået børn. Du har haft et valg i og med, at du har valgt den person, du har valgt at få børn med. Altså jeg synes, det er en... Nå, men for at være helt ærlig, jeg synes, det er en underlig logik, at... Jeg synes, det er en underlig logik, at det først og fremmest er staten, at det først og fremmest er den offentlige... Nej, men det er alligevel den logik. Du vender dig først og fremmest imod noget udefrakommende. Du vender dig først og fremmest imod det offentlige og staten, og det er dem, der på en eller anden måde gør noget galt, fordi at det her det er brudt op, og det er en tragisk historie, og det er det garanteret. Men for mig at se, så er det først og fremmest et valg, vi træffer som individer, så må vi jo... må vi vælge de partner, vi må indgå i? Altså, det forpligter at få børn. Der er noget ansvar, der følger med. Altså, det må vi, det kan vi altså ikke bare vende os mod staten for. Staten vil gerne børn. Vi tager et nyt spørgsmål her. Ja, tak. Marie Valentin Bæk. Mie, du fortalte dit oplæg. Så vidt jeg forstod, at du anerkendte, at der var problemer, som man godt kunne kønsopdele på en måde. Der var noget med noget kriminalitetsstatistik, som mest angik mænd, og der er jo uddannelsesproblematikker, hvor man også kan se forskel på køn. Og så siger du i forbindelse med din argumentation, for man fx skulle nedlægge Ligestillingsministeriet og hvad der dertil hører, at det her det er problemer, men det skal man så flytte over i henholdsvis Justitsministeriet og Undervisningsministeriet. Socialt, ja. Plus minus, ikke? Så kunne jeg godt tænke mig at spørge dig om, hvorfor er det, at det her det ikke er kønsproblematikker? Jamen, det er kønsproblematikker, men det er ikke et ligestillingsproblem. Fordi i min optik, og jeg er selvfølgelig helt med på, at vi definerer ligestilling forskelligt, men i min optik, så er ligestilling, det er lige rettigheder, det er lighed for loven. Og hvis du gør det til et ligestillingsproblem, at flere mænd dropper ud af universitetet end kvinder, jamen så kunne du løse det ved at få nogle kvinder til at droppe ud. Hvis du gør det til et ligestillingsproblem, at der er flere mandlige narkomaner end kvindelige, så kunne du løse det ved at gøre nogle kvinder til narkomaner. Altså, og det, logikken er jo forkert, præmissen er jo forkert, det er jo ikke et ligestillingsproblem, det kan være et problem af alle mulige andre årsager, men det er ikke et ligestillingsproblem. I min verden. Og det er helt med på, at vi kan være uenige om. Jeg fortæller dig bare, hvad jeg er. Men hvad med ikke at få flere narkomaner, men få mindre mænd til at tage narko? Det synes jeg da også, vi skal arbejde på, men det er ikke et ligestillingsproblem. Men det er da ikke et ligestillingsproblem. Det er et socialt problem. Som er for mænd. Ja, men det er der ikke, der vil ikke bruge for et ligestillingsministerie for at løse. Altså. Til at forstå, hvorfor det er mænd i stedet for kvinder? Det tror jeg ikke, ligestillingsministeriet kan svare på. Jeg tror, der er simpelthen nogle hormonelle, genetiske betingelser, der gør, at vi opfører forskellige nogle forsamlinger. Altså, nej. Lone Nørgaard, jeg synes, det er så sjovt, Mie, at du taler om, at man skal tvinge mænd på barsel. Og Elisabeth taler om, at vi skal skaffe mænd mulighed for at gå på barsel. Det er sådan to helt forskellige indfaldsvinkler. Og det siger jo også lidt om de to positioner i debatten. Og så har jeg et direkte spørgsmål til dig, Elisabeth. Mm. Kan du pege på nogen som helst steder i verdenshistorien, hvor mænd virkelig har ville skaffe sig i besiddelse af et eller andet, som de bare ville have, som det så ikke er lykkedes dem at få? Og altså, jeg tænker selvfølgelig på, at hvis mænd virkelig var så interesseret i at få barsel, og vi har jo haft den her debat de sidste 30 år, hvis de virkelig, virkelig ville ind på det område og have adgang til deres børn, ville det så ikke være sket allerede? Jamen, altså, der har vi jo de der gode nordiske eksempler, altså for at se, at Danmark ligger ligesom lavest i hele Norden, ikke? Og så ligger man højst på Island, hvor jeg tror, det er altså 31% eller 33% af mændene, der tager barsel, fordi de har lavet den der velkendte ordning, at der er 3 måneder til mor, 3 måneder til far, som falder væk, hvis ikke han tager den, og så er der 3 måneder, de så kan tage altså frit, hvem der vil have den. Ikke? Og det der, det gør altså, at 33% af mændene tager den der barsel. I Sverige, altså jeg kan ikke helt huske, om det er 20, men der, vi tæller ligesom ned, der 20, der bliver nikket, der 20%, ikke? Og så Norge lidt mindre, og så Danmark ned i bunden. Så det her, det er jo ikke et eller andet, at man mand, så tager man ikke barsel. Det er jo et,
et udtryk for et samspil imellem en lovgivning, nogle muligheder, og hvordan man tilrettelægger, og hvad for nogle signaler samfundet giver. Hvad ønsker vi? I Island siger de jo, når det bliver en del af et velfærdssamfund og et velfærdsgode, så siger man jo, signalerer til de unge fædre, vi ønsker, du tager barsel, og vi har skabt nogle muligheder for det. Du skal hverken forhandle med din kone eller med din arbejdsgiver. Vi ønsker, du tager barsel, så tager en tredjedel barsel. Altså, det er jo sådan, jeg ser på det, ikke? Jeg synes, det burde være en individuel rettighed, når en ung mand bliver far, at så havde han ret til at få barsel. Og det er der også rigtig mange, der vil ønske, fordi jeg hører i hvert fald mange historier om, at det ikke er så nemt. Det er ikke så populært at komme og sige, nå, skal du også have barsel, ikke? Altså, det er rigeligt, at kvinderne har det. Altså, man lige står over for en konkret arbejdsgiver. Men det er jo ikke en rettighed. Det er jo tvang på den måde, at det bortfalder. Altså, familien mister noget af deres ret til at tage barsel, hvis ikke de fordeler den på den måde, som du ønsker. Og vi er tilbage igen med det her, hvem skal definere, hvad det gode liv er? Hvorfor er det, samfundet skal signalere, at det her det er det, vi ønsker? Hvorfor skal samfundet hele taget ønske noget om, hvordan den enkelte familie lever? Hvorfor kan vi ikke nøjes med, at den enkelte familie selv ønsker noget for sig selv? Man skulle tro, du er anarkist. Altså, det minder mig simpelthen om min ungdom. Altså, at det der med, at samfundet overhovedet ikke har nogen forestilling om, hvad de ønsker af menneskene. Og altså, det er da helt vildt. Men jeg synes bare, det er enormt nedladende, og det er jo... Og det er jo netop udtryk for sådan en eller anden magtelite, fordi hvem er samfundet? Samfundet er jo ikke herre fru Jensen og pølsemanden og hende, der sidder nede i Netto. Samfundet, det er de højt uddannede akademikere på Christiansborg, det er eksperterne, det er Kvinfo. Det er en lille bitte snæver gruppe, der så skal sidde og definere på resten af befolkningsvejene, hvad det gode liv er. Det synes jeg egentlig ikke er særlig sympatisk. Vi tager et nyt spørgsmål her. Ja, Kirsten Klærke, det er sådan set i forlængelse af det med anarkismen til Mie. Jeg forstår, at du går meget stærkt ind for det individuelle frie valg. Men det er påfaldende, tilsyneladende for flere end mig, at dette frie valg, det synes at foregå i et lufttomt rum. Derfor vil jeg spørge dig, om du overhovedet anerkender, at sådan noget som staten, det vil også sige regeringen, uanset partifarve, er med til at sætte nogle rammer, jeg siger det, rammer, begrænsninger, som du ikke nødvendigvis behøver at bruge tvang, men begrænsninger for et hvilken som helst individuelt frit valg. Altså jeg tænker på, at jeg kan vælge mellem, om jeg vil sende mine børn i børnehave, eller jeg passer dem selv. Ja. Men rammen for dette individuelle frie valg er allerede skabt af, at jeg befinder mig i et samfund, der har givet sig til at bygge børnehaver. Altså, jeg vil spørge, simpelthen lige ud af landvejen. Hvis man har den liberalistiske holdning, som du har, er det så ikke en selvmodsigelse overhovedet at deltage i regeringsarbejde og statsbevarende virksomhed? Nej, man kan jo for eksempel arbejde for, at de rammer, de bliver friere. Og derfor synes jeg, det giver udmærket mening at deltage i debatten. Jeg anerkender selvfølgelig, at staten og regeringen på rigtig mange måder er med til at sætte rammer for vores frie valg, men jeg synes, de fleste af de rammer egentlig er begrænsende på en negativ måde. Men nogle rammer er fuldstændig legitime. Selvfølgelig skal jeg ikke have lov til at gå ind og slå nogen ned på gaden, og selvfølgelig skal jeg ikke kunne stjæle din ejendom. Selvfølgelig skal vi have beskyttet vores individuelle frihedsrettigheder. Det mener jeg, at staten har en vigtig rolle i forhold til. Og jeg mener også, at mange andre ting kan vi argumentere for, men jeg synes, det er en underlig logik, den her med, at vi først har, altså, det ender ofte med, at enten, jeg mener, at det frie valg, det må være, den enkelte selv må definere sit gode liv, og så kan vi være ligeglade med, hvordan fordelingen er. Og den anden position ender ofte over i sådan en, hvor valget i virkeligheden først er frit, når valget er det, vi ønsker. Når valget er det, smagsdommerne mener, er det rigtige. Altså, så hvis vi kan se ude i samfundet, at borgerne ikke vælger det sunde, rigtige valg, eller det valg, der skaber en lige fordeling af mænd og kvinder osv., så begynder vi at spørge, er det så virkeligheden et frit valg? Fordi hvis det var et frit valg, så ville de jo nok træffe de valg, vi mener, er de politisk korrekte. Det synes jeg også er lidt sjovt. Ja, mit navn er Dorte Toft. Det med det frie valg, Mie, du sagde, at du vil ikke ansætte en 27-årig kvinde, hvis der er en kvinde og en mand, der er lige kvalificeret. Det samme hører jeg fra mange ejere af mindre og mellemstore virksomheder. De bløder, når de først har haft disse her kvinder ind på videnarbejdspladser, der hvor man ikke bare lige tilkalder en vikar. Når vi så ser på, at pigerne udgør 60% af dem, der læser på universitetet, burde vi måske ikke reducere det, taget i betragtning, vi får brug for nogle mænd til de her små og mellemstore virksomheder.
Det er dem, der skal trække væksten, siger man jo. Det er de små og de mellemstore. Og så er der sikkert kvinder nok alligevel til, at de kan befolke det politiske rum og de offentlige arbejdspladser, hvor de jo har deres frie adgang og bliver ansat. Nej, jeg mener som en de... Jeg mener simpelthen, det vil regulere sig selv. Altså, så må jo kvinderne jo eventuelt forhandle sig til en lavere løn, hvis der er større risiko forbundet med at sætte løn. Altså, jeg synes ikke, det er... Og nu er det selvfølgelig sejt. Nu er det selvfølgelig enormt karikeret, at jeg sagde, at jeg ville vælge manden over kvinden, men jeg forstår godt den arbejdsgiver, der kan se for sig, at den her kvinde, hun forsvinder og væk et helt år og ikke kan erstattes og har nogle vigtige ressourcer, og derfor kan man også spørge sig selv, var det så skideklogt, at vi indførte et helt års barsel. Altså, men dybest set, så må den enkelte kvinde jo gå ind og diskutere med sin arbejdsgiver, og så må man jo beslutte sig, så må vi gå sammen, os søstre og medsøstre og kvinder, og finde ud af, om vi synes, vi skal tage så skide meget barsel hele tiden. Og ellers så må vi erkende, at når, hvis det er det valg, vi træffer, så betyder det altså også noget for vores rolle på arbejdsmarkedet. At dit ønskescenarie er der jo allerede, det jeg minder om igen, altså at kvinder tjener 20% mindre end mænd. Ikke? Så det er fordi, de træffer nogle andre valg. Jeg ved ikke, om jeg diskriminerer, men der er flest kvinder, der spørger, ikke også? Så jeg lader markedet bestemme her, nu er jeg på Cepos, og så lad mængden af hænder afgøre, hvem der spørger. Endnu en kvinde, der spørger. Tak. Josefine Kofod Christiansen, først en tak til Mie Harder for en meget sober debat. Udover det, så kunne jeg godt tænke mig at spørge Elisabeth om det, som du betragter som ligestilling, som jeg vil betragte som positiv særbehandling, altså med at indføre kvoter. Hvis det ligesom er det, der skaber ligestilling, hvorfor er det så kun forbeholdt bestyrelserne? Altså, jeg kan ikke huske, om jeg har sagt det, men jeg har det egentlig sådan selv, at jeg er egentlig ret lidenskabsløs i forhold til det der forslag om kvoter. Fordi, jeg kan ikke huske, om jeg har sagt det, fordi det er klart, at der opnås en effekt, hvis man gør det, men jeg er også lige så overbevist om, at hvis man gerne ville undgå det, altså hvis man virkelig ville have flere kvinder ind og beslutte sig for det, så er det klart, at det også kunne ske uden kvoter. Altså, så jeg har, altså personligt er jeg egentlig en lille smule, jeg er åben over for det der, så det er ikke en stor agitator på det der. Men så spørger du, jeg refererer en politik, der er startet i Norge, som er taget op europæisk, som Europaparlamentet også vil tage op, som nu er foreslået af S og SF, og i forhold til i hvert fald, at vi har en meget, meget, meget stor forskel, en meget klar underrepræsentation af kvinder på de der poster. Så spørger du, hvorfor skal vi ikke gøre det alle mulige andre steder? Og det er det, du spurgte om. Jamen, jeg forstår ikke helt, det er under min præmis, når det, så er det kun ligestilling for eliten, eller hvordan? Fordi så bør der vel også være ligestilling i børnehaver, der er der jo færdig på mandlige børnehaverpædagoger. Så må vi vel også indføre nogle kvoter der, for dermed så at sørge for, at... Men det er der også rigtig, der er der også rigtig mange, der tænker i, hvordan kan man på seminarier og så videre få optaget nogle flere mænd. Det er der rigtig mange, der er i gang med at overveje. Fordi man kan jo sagtens komme ud i den situation, at kvoterne vender den anden vej. Ikke? Men altså, man ikke resten af fødekæden? Jo, jeg synes ikke, det er positivt, at pludselig så er det ene køn, der går ind og dominerer på uddannelser. Og da der er et eller andet der, man er nødt til at prøve at analysere, så man siger en gang, hvad er det, der sker, og hvor ryger alle de der mænd hen? Det synes jeg da, man skal kigge på, og man skal lave en analyse af. Absolut. Vi tager et sidste spørgsmål her fra en mor. Det er først og fremmest en kommentar til Mie om, at du siger, at du vil ikke have øremærkning af barsel til mænd. Jeg synes, det er vigtigt at pointere, at der er faktisk øremærket barsel til kvinder. Det er jo kun 32 uger, mener jeg, det er, som mor og far rent faktisk kan fordele imellem. Så der tror jeg, at du skulle faktisk være fortaler for, at det bliver ophævet sådan, at man kan dele hele året præcis, som man vil. Det var først bare din kommentar. Derefter, jeg står rigtig meget i det her lige nu, fordi en ting er jo, hvad siger lovgivningen og sådan noget helt andet, og hvad er realiteterne, og jeg synes, at jeg som nybagt mor kan rigtig meget mærke de der
og nu snakker vi social konstruktivisme og det der, men de forventninger, der bliver lagt på mig og mine skuldre omkring, hvordan man skal gøre ting, og der snakker jeg altså deltid om den ældre generation, jamen sådan plejer man da at gøre, det er den rigtige måde at være mor og far på henholdsvis. Og jeg synes lidt, at du underkender, at det kan lade sig gøre. Jeg synes, at jeg står i en situation, jeg har ved at tage en rigtig god uddannelse, og jeg kan tage en masse valg. Jeg synes, jeg er meget bevidst omkring det her med ligestilling også. Men jeg er også meget klar over, at jeg er i en meget privilegeret situation at kunne gøre det. Synes du ikke lidt, du svigter nogle kvinder, som ikke er lige så privilegerede som dig, når du siger de ting, du gør? Jeg tager lige det første, fordi at det her eksempel med barsel, det tror jeg faktisk var et af de eksempler, jeg selv nævnte på, hvor loven i dag faktisk stiller kvinderne, kan man sige, om det er bedre eller ej, men sikrer kvinderne nogle rettigheder, som mændene ikke har. Og der kunne man godt diskutere, om den del af barsel, der er reserveret til kvinder, helt skulle bortfalde, det vil jeg åbne for, eller den eventuelt skulle være begrænset. Der er jo noget naturligt i, at i og med, at det er kvinden, der rent fysisk føder børnene, at der vil være en periode, hvor kvinden måske har brug for at være sammen med det nyfødte barn. Ja, principielt mener jeg, at det skulle op til en enkelt dag. Jeg tror også, at det er naturligt, at mange kvinder vil vælge at tage i hvert fald en eller anden form for barsel lige omkring fødslen. Men derudover det andet, du spørger, om ikke jeg undervurderer, eller på en eller anden måde ikke hjælper de her kvinder, der ikke er så privilegerede i forhold til de her valg. Nej, det synes jeg ikke, jeg gør. Altså, jeg siger ikke, at frie valg er lette valg. Altså, jeg er fuldstændig klar over, at der er en hel masse forventninger og pres og kultur og bedsteforældre og hvad ved jeg. Men livet er svært. Altså det betyder jo ikke, at frie valg skal være lette valg, men jeg vil ikke tage det valg væk fra de her kvinder. Jeg synes, det er, eller for dig, eller for mindre privilegerede kvinder, jeg synes i virkeligheden, det er nedladende på en eller anden måde at sige, når lille stakkels kvinde, det er enormt kompliceret det her, nu skal staten nok komme og passe på dig og træffe valget for dig. Det mener jeg ikke er den rigtige vej at gå. Jeg mener, at den rigtige vej er at sige, ja, det er skidesvært det her valg. Livet er bare skidesvært. Vi må ruste jer til at klare det på en eller anden måde. Altså, det lykkes. Det nytter bare ikke at forvente, at staten skal komme og hjælpe os hver gang et eller andet er svært. Vi nærmer os en afslutning. Ja, vil du have den, så får du den sidste bemærkning her. Ja, jeg vil så bare sige, at hvis vi andre havde tænkt lige sådan, dengang vi var unge, så var der altså mange ting, der ligesom ikke havde ændret sig. Altså eksempelvis den fri abort. Ikke? Altså, det er jo ikke noget, du kan beslutte selv. Altså, det er jo noget, der kræver en mobilisering af kvinder, og politiske krav, som man så får gennemført osv. Og så kan jeg nævne en hel masse eksempler. Altså, jeg vil bare sige... Kom. Ganske kort. Ja, når Elisabeth er færdig. Nå, ja, men altså, jeg følte bare trang til ligesom at gå tilbage og sige, at der er jo simpelthen i kraft af den mobilisering, der var, da jeg var ung, der er der sket en hel masse ting, som ikke man ikke bare kan beslutte sig for som enkelt person, men nogle nødvendige forandringer, der har ført det her samfund fremad, som har fået kvinder ind i politik, som har bygget et velfærdssamfund op, som har skabt de der daginstitutioner, som har gjort, at kvinder kan få det arbejde og gå ind i uddannelse osv. osv. Det er sgu ikke det frie valg. Så derfor, altså, det er bare... Det er lige en kort publik fra... Det bliver jeg lige nødt til at svare på, fordi jeg er fuldstændig enig i, at der er kommet meget godt ud af kvindebevægelsen. Især at vi har fået fjernet den forrang, som mænd har haft i nogen sammenhæng, og virket kvinderne ret til ejerskab over deres egen krop i forhold til barsel, eller undskyld, abort for eksempel. Det er et meget godt eksempel på, hvor selvmodsigende kvindebevægelsen er i dag. Fordi nu siger vi, ja, kvinder har rigtig nok ret til deres egen krop, de må bare ikke sælge seksuelle ydelser. Det valg kan de ikke træffe. Det får du lejlighed til lige at svare på, hvis det kan gøres på 2 minutter. Og så er det aller sidste bemærkning. Ja, fordi at jeg synes simpelthen, at det er så rystende. Jeg læste et referat fra et kvindemøde på CEPOS, hvor der var en prostitueret, der var oppe og fortælle sig mine erfaringer. Jubel, jubel, jubel. Hvor er hun modig? Hvor er det fantastisk? Og tænk, hendes største fjende, det er skat og stat. Og fordi at det, hun faktisk tjener penge på, det er faktisk ulovligt, fordi hun tjener på andre. Og de jubler alle sammen. Men nu har jeg forstået konservativ. Det er sådan nogle, der slet ikke loven er helt. Dem behøver man slet ikke at følge. Så det kan jeg jo bedre forstå. Det var så vildt. Det var så absurd et referat, at der måtte en leder ind i 180 grader og sige, nej, der er ikke et borgerligt værdiskred. Nej, sådan skal vi ikke forstå. Der skulle vi undervise i, hvad Bertel Haarder der mener, og hvordan han skiller mellem frisind og tolerance. Det her, det var ikke tolerance, det var frisind, fordi vi er sandelig ikke enige i det her. Det er så hyklerisk, hele det der. Men det er en stor diskussion. Det
Ja, og det kan vi måske tage en anden gang, for det er da også en spændende diskussion. Men nu slutter vi i hvert fald for i dag, klokken er 18:30, og tak for god